Så dem, der ikke kan mig, Veronica danse Love Tracks. Vi har en væk derovre. Love Tracks. Den har I lige danset. Mig, Veronica. Rumpeboks til venstre på 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6 og vend en kvart. Rumpeboks. Så sæt til venstre. Step turn venstre. Fuld turn til højre. Fuld turn til venstre. Step en kvart med cross. Højre vejen, 1, 2, 3 til siden og back, 2, 3, 4, 5, 6, 7, step turn. Side rocker, venstre hæl, side rocker, Monterey turn, højre rundt. Love Tracks. Vi har den. Vil I danse den, eller hvad? Hvad? Skridt til højre, skridt til venstre, 2 til højre på 7. 8, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 til venstre, højre. 2 til venstre, en kvart, tynd. Så er det hæl, strutter, hæl, tilbage. 2, samme, hæl, samme, ud. 2, 3, 4, 7. Den kan I godt. Ja. Så. Vend 6, 7, 8. Vend en kvart rumpeboks. Chasse til venstre. Selv turn venstre. Fuld turn højre. Fuld turn venstre. Vend en kvart med cross. Højre vejen. Side og back. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Step turn. Side rock. Venstre hæl. Side rock og Monterey turns. Rumpeboks. Vend en kvart. Fuld turn. Vend en kvart med cross. Højre vejen. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Step turn, step. Love I feel for you comes on so big and bold.
så godt ud. Det var da en irriterende